noterer en tilbagegang i sit nettoresultat efter... Og nu ser jeg så, at de vil sende samtlige VM-kampe i HD. Så har vi balladen. Så noget helt særligt tilbyder Canal Digital alle VM-kampe live i fuld HD i alle vores tv-pakker. Bestil nu på 70 13 21 21 på kanaldigital.dk eller besøg en af vores forhandlere. Canal Digital, det er også med det bedste tv. Hvis Hyundai i20 skal blive din nye bil, hvad er så vigtigst for dig? Topkarakter i sikkerhed? Masser af personlighed? Eller en god finansiering? Eller hvad med 5 års garanti? Du behøver ikke vælge. Hyundai i20 har det hele. Prøv selv. Du kan også få den smarte Hyundai i10 til under 95.000, inklusiv 5 års garanti. Hyundai. Der er nogen, der kan. Det smager ikke bedre end andre. Emballagen er den samme, og det er sikkert noget dyrere. Men Becel Proaktiv indeholder plantesteroler. Og det viser, at plantesteroler sænker kolesterolindholdet i blodet. Becel Proaktiv. Udelukkende til dig, der vil sænke dit kolesteroltal. Prøv at se her. Hvad er det? Det er en smartphone. Den kan alt. Du kan gå på nettet, du kan tjekke mails, og den kommer til at storsælge hos os. Den lyder dyr. Ja, vi kommer til at sælge den for 1 krone. Hvad koster den så om måneden? 100. Hvad? 100. Hvad? Simon, hører du slet ikke efter, hvad jeg siger til dig, eller hvad? Næh, på Telmor.dk er der ingen dyre overraskelser. Få fri internet på mobilen for kun 49 per måned. Tilmeld dig nu på Telmor.dk. Timers prøvetur i Peugeot 3008 og 5008. Se mere på peugeot.dk. Tæppeland fremtryller Danmarks bedste priser på trægulve og fliser, og vi hjælper også gerne med opmåling og lægning uden hokus pokus. For eksempel lækre træterrassefliser med klik for kun 20,95 per styk, eller New Lounge klinke til en magisk pris 159,95 per kvadratmeter. Spar 80 kroner. Se flere gode tilbud på tæppeland.dk. Tæppeland, Danmarks førende i gulvhøjde.